Hej. Halløj og velkommen. Lækkert vejr, dejligt. I dag der skal jeg simpelthen lave musik i Aarhus. Vi skal skrive min næste hit. Jeg glæder mig helt sindssygt. Jeg skal mødes med en gut, der hedder Sebastian, og en, der hedder Maja. De kommer og henter mig, så skal vi til studiet lave musik. Jeg tager jer med. Vi ved lidt, hvad den skal handle om og sådan noget, men vi afslører ikke for meget. I får nok en lille sneak peek i den her video. Solen skinner i Aarhus. Prøv at tjekke det, mand. Ej, yes. Hold nu kæft, mand. Elsker Aarhus, ikke? Nu er jeg ved headquarter. Jeg var hovedkvarteret, hovedkontoret. Headquarter. Altså, jeg håber, de kommer en fed bil, mand. Det skal bare være, altså, sådan nogle musikere, de har altid røven fuld af penge, så det kan godt være, at Tesla der lige kommer og... Altså, jeg har bare ventet på, at vi kan få lavet en ny sang igen. Der er også mange af jer, der har skrevet, at I gerne vil have en ny sang. Så jeg håber, I glæder jer til den nye. Den kommer nok ud om sådan allerede 2 uger, eller hvis vi skynder os. Og hvis vi når det, hvad nu, hvis vi slet ikke når at lave den i dag? Men det får jeg se i vloggen. Han lige skrevet lige på vej. Er det ham der? Kommer han der? Nej, det var ikke ham. Og nu har jeg sagt, at han hedder Sebastian. I skal altså ikke tro, at det er Sebastian Klein. Han laver også musik og sådan noget, det er det ikke. Det ville også være fedt, hvis det var Sebastian Klein, men det er det ikke. Goddag, mand. Hej. He's the man. Er vi der? Skal vi lave Bruno Mars i dag? Det skal vi fandme. Vi skal selvfølgelig lave Albert Dylan. Kæmpe, kæmpe, kæmpe hit. Er det din bil? Nej, desværre ikke. Jeg stod lige og snakker om, du havde en Tesla og sådan noget, men det... Ja, det har jeg desværre ikke. Hej. Jeg hedder Maja. Det er Maja. Hun hjælper med at skrive sangen i dag. Christian. Christian og Sebastian. Og vi kommer til at lave hits og hygge. Det er jo hyggeligt i Aarhus. Jeg er jo lige kommet hjem fuldstændig. Nå, ja, det skulle du rigtigt. Jeg kom hjem klokken 12 i nat. Du skulle med bussen sygt tidligt, skulle du? Ja. Stop klokken 5, ikke? Så er det meget fedt. Nej, der har vi den populære. Aros. Det er meget kendt i Aarhus. Man tager til Aarhus for at tage en gammel by eller Aros. Ja, eller se havn. Hvad du så siger, Maja? Jeg siger, at jeg har skrevet med The Root. Ja, jeg siger lige. Jeg siger, min yndlingssang er The Root Sandstorm, så siger hun, den er jeg skrevet. Der er ikke nogen tekst i The Root Sandstorm, er der egentlig? Nej, det er heller ikke mig. Jeg har ikke skrevet Sandstorm. Sandstorm kom ud i 97. Jeg har skrevet en, der hed Beautiful Alien. Det var hans comeback simpel. Den blev også kæmpe hit, den der. Det blev det ikke. Det The Root, og det er sindssygt. Hvordan er det, Sandstorm lyder? Det her, det bliver hittet. Årets hit på Spotify. Ja. Jeg håber, har du et sygt emne og sådan noget? Ikke endnu, måske. Nej, men jeg tænkte bare, at det var bare, I lærer bare det hele, så kommer ja, fedt. Fedt. Okay. Har I fået morgenmad endnu egentlig? Nej. Jeg var blevet lovet af min manager. Jeg har sgu da en croissant. Du behøver slet ikke tænke på morgenmad. Nej. Ej, og det er chokolade. Ej, vil du også have, Maja? Nej, det er The Root Sandstorm, det er ikke. Man kan godt mærke, at den er 5 timer gammel, ikke? Jo. Så skal du smage, Maja. Jamen, så skal jeg smage. Det er Christian også, eller hvad? Nej, ellers. Får vi lige sådan en sidekrammer. Tak for liftet, Christian. Jeg er ked af, at du ikke spiser croissanten, men det er fair. Det er helt okay. Er det okay? Jeg skal ikke sende ind med posten. Jo. Se, du skal det. Ja, okay. Hvad? Jeg bor på Mejlgade. Mejlgade? Så sender bare. Jamen, du må ikke sige. Nej. Okay. Så det her. Så vi skal blive klippet. Det er det, jeg siger jo. Klippet græs for dig. De har klippet græs på grund af mig. Er det dig, der har klippet græsset? Nej. Prøv, det er det, jeg siger. Når man er kæmpe producer, så har man bare lige sådan et stort hus her. Nej. Ja, bare her, hvis det er. Skal man tage skoene af? Nej, det behøver ikke. Godt, fordi det gider jeg ikke. Nu går han altså og viser rundt og blærer sig. I skal fandme se, altså det er noget af det hus. Hvad sker? Er det herinde? Det her, det herinde studiet, det er meget småt og ikke sådan så vildt. Nej, det her ikke. Det er det vigtigste. Okay, den er for vild, den her. Er det din egen? Det er min egen. Den fik jeg, da jeg var 14, tror jeg. Prøv den, eller hvad? Ja, endelig. Jeg må godt prøve den. Det må jeg meget gerne prøve. Hvem var det, det var? Spændende. Som er held. Ja, Thomas Helt. Ja, han er vild. Han bor også lige herovre. Okay, andre. I er klar? Nu skal I se, hvad jeg kan. Jeg skal se. Her er en historie om en dreng, der hedder Guan. Han er 7 år. Er vi enige om, at det er sådan noget, vi skal lave? Ja, bare sådan en guitar-sang. Ligesom Guan-sang. Altså, det bliver kæmpe hit der, jeg kan mærke det. Vi laver en blanding af Bruno Mars og Guan. Men det studie her, kæft, det ser godt ud. Tak. Ja, jamen, det er fint. Der er lidt det, vi har brug for. Når man er rigtig professional producer, så behøver man ikke så meget, fordi man kan egentlig lave alt på computer. Det kan man jo nu til dags. Kan man faktisk. Det kan man, så man skal bare være god. Og Sebastian, han er god. Vi skal bare have din stemme, der bare siger... Ja. Så vi laver alt. Det er faktisk det er sådan, hvor vi... Så herinde, der står jeg, og... Det er vildt nok, du har råd til at huse her. Ja, men det er... Jeg ved ikke, hvor de penge kommer fra, eller... De strømmer bare ind. 4,5 millioner kroner. Hvordan reagerer man så? Fuldstændig vanvittigt. Det er jo... Han er jo fuld af pjat og ballade, når man er på besøg. Ja, det er det. Det strømmer ind ved dig. Nå, jeg har lige glemt at sige jo, at... At jeg tror nok, at jeg skal sove her i nat, fordi jeg har ikke nogen sted at sove. Ah, come on, det kan jeg godt. Kan jeg? Okay, så får du en madras herinde, eller du må sove i samme seng som mig. Okay, det er fint. Jeg skal også være. Kan Maja også være i sengen? Ja. Finde ud af det. Kæft for godt, så kan vi alle sammen være og sove her. Ja. Vi er med ned til min kælder. Vel, må mig og Maja lige... Det vil vi gerne, faktisk. Fedt, gør vi lige det. Også har vi har 3, der bor nede i min kælder. Der er folk nede i kælderen lige nu. Okay, ikke lige nu. Er den creepy? Den er creepy. Tag et eller andet vildt hernede. Hvad nu, hvis der er noget vildt hernede? Nej. Er du sindssyg, mand? Årgang 2002, er vi enige? Det kan godt passe.
Ja, jeg har fuldstændig den samme. Er det det? Det er den samme. Okay, det er sygt. Den der brugte de jo i gamle dage, når de lavede rigtig DJ jo. Pandekære ligger på. Nå, men så er der vaskerum herinde, og det er lidt længe siden, der er blevet malet. Ej, hvor fedt. Det er bare så fedt. Har det duftet også meget? Ja, så er der vaskerum. Så har vi stuen, og så har vi mit kontor, når jeg er til daglig arkitekt herude. Okay. Sigt. Jeg er selvfølgelig producer. Du er både arkitekt og producer. Og du har en fed medalje, hvor der står. Verdens bedste far. Er du far? Jeg er også far. Nej, hold kæft. Jeg har faktisk to sønner, skilt os, og så har jeg fået en papdatter også. Han er meget vild, ham Sebastian. Det er sindssygt lækkert hjem. Altså, jeg overvejer næsten at... Meget koster det lige at få et lille værelse. Ej, vi kan da også gøre det billigt. Ja, sangen, du ved, bare et hit om dagen. Ja, et hit om dagen. Så. Vi starter lige. Vi vender lige tilbage, præcis. Okay, jeg er nødt til at spørge om noget her. Ja. Er den der stjålet fra den gamle by, eller hvad? Nej. Hvis den er stjålet, så gider jeg ikke være her. Tjekker du for dårlig ryg, eller? Det er jo meget ulovligt, sådan noget. Ja. Folk går mok. Den fik den engang fra den donerede fra den gamle by. De fik den doneret. De har fucking stjålet den. Det er sådan en gammel brandslukker. Men nu skal vi slet ikke gå og snakke om så gamle ting, fordi vi skal ikke lave gamle hits. Vi skal lave nye hits. Nyt. Hele tiden nyt. Hvis man ikke laver nyt, så er det pyt. Han er god til at rime, faktisk. Der har du allerede startet en tekst der. Maja, vi skal lige teste dig. Hvad rimer på vand? Spand. Hvad rimer på Albert? Knaldbart. Simon Talbert. Og jeg har aldrig følt mig så ligegyldig i hele mit liv. Altså, jeg... Det er det sgu ret i. Ja. Hvad rimer på kniv? Skriv. Præcis, vi skal op og skrive. Vi ses. Meget sejt. Ja. Så er vi simpelthen oppe i studiet i gang med at lave musik, tager for sig, der er gang ind, og vi har lige fundet ud af noget helt sindssygt. Det kan godt være, at det er Maja. Maja har lavet The Root, Sandstorm og alle mulige, men... Nej, ikke. Nå, nej, The Root og næste hit. Bare sig, du har lavet Sandstorm. Ja, jeg har lavet Sandstorm. Kan godt være, at Maja har lavet det, men Sebastian, han har en platin i omplade. Lige der. 4,5 millioner dunker, dengang det var det. Det var på en, jeg lavede, der hedder Lips. Er det en rigtig... Det er faktisk rigtig sandt. Nå, okay. Det er det, jeg håber, vi skal få. Ja. Det er derfor, I skal huske at hoppe ind og høre den nye. Laver nu her, den hedder Ham. Og det er det her, som er meget enkelt. Ja, prøv lige. Det der beat, du har lavet, ikke? Men ja. Jeg har faktisk lige glemt at sige noget, jo. Hvad er det? Jeg er også gammel producer. Nå? Er det rigtigt? Hvorfor er du også så Sebastian? Det ved jeg da ikke. Jeg kan fucking lave musik. Jamen, jeg har lavet en helt gammel banger. Lad os støtte. Den vil jeg gerne høre. Den er meget sådan... Da jeg lavede den, tænkte jeg meget på bambus. Okay. Bambus? Hvad for en vibe? Sådan, nej, men det er fuldstændig ligesom Martin Garrix. Fuldstændig. Altså... Animals eller sådan noget? Fuldstændig. Det er bare... Okay. Den er for sindssyg. Er det kommet og drømmer så snart, eller hvad? Ja. Bambus! Tænker, det er sådan noget der, vi laver. Hvad siger I? Det er snart der, vi er ude i. Det er sådan et hit, vi skal have lavet. Så bliver kæmpe hit. Okay. Vi vender lige tilbage, så diskuterer vi lige, og så laver vi lige bangers. Altså, hvis folk bliver så irriteret over... Det lyder ikke, at tænke bare noget med lukker øjne. Et eller andet med, du finder perfekte photomoments. Men også det med, at alt skal være perfekt. Måske også noget med, at man prøver at tage billedet. Ja. Og så Ellen. Ja. Så det der billede, vi gentager, det kan jo sagtens være... Ja. Det så, det kan komme op og ned. Kan I mærke lidt? Kan I føle den? Lidt, og så snakker du om noget med frontkameraet. Lige nu sidder vi og kommer på sygt gode tekster. Vi sidder og slapper lidt af. Sebastian, han er væk. Vi mangler produ... Ej... Det er hyggeligt. Nej, hva'? Goddag! Så ser du lige på snacks. Så kommer der med snacks her. Snakkefar. Bum! Snakkefar er kommet. Yes. Det er sgu godt, man. Sebastian synes jo, jeg er sygt god til at skrive sangtekster. Han er virkelig dygtig. Det er ikke engang noget, han finder på. Og god til klaver og sådan noget. Kan du ikke også spille Backstreet Boys, har jeg hørt? Eller jeg lagde en lille i Backstreet Boys. En lille sangstemme. Det er lang tid siden. Ja. Shout out. De er faktisk meget gode. De er faktisk meget gode. Og mig og Sebastian, altså, skriv lige i kommentaren, hvis det kan være. Mig og Sebastian skal starte sådan en boyband der, sådan lidt ligesom City Boys eller noget, hvor vi bare står. Det kunne være frækt. Kunne man lave den, så den kører sådan... Det groover det der. Ja, det holder. Vi kunne tage billeder til Instagram. Vi kunne tage boomerang. Du skal bare gøre din ting. For baby, du er smuk, og du feel love. Baby, du er smuk, og du feel love. Yeah, baby, du er smuk, og du feel love.
Skal jeg sige det? Kom, nu skal vi ud og have noget luft. Skal vi det? Ja, nu skal vi lige ud og have noget mad. Ja. Vi skal ned i lavet. Jeg tænker, vi har, altså helt seriøst, vi har fået lavet et sindssygt omkvæd. Er det? Det er så sindssygt. Ja, hvor sindssygt er det? Det er, du ved, nu tager vi lige Bruno Mars skal i land, ikke? Ja, ja. Bruno Mars her. Ja. Vores er hernede. Ej, nej, vi driller det heroppe. Tror du på det, Maja? Ja, jeg tror på det. Tror altså på det. Men nu skal vi simpelthen ned og have nogle... Vi skal have nogle sandwiches. Kylling. Yes. Hvorfor lige kylling, Maja? Hvad nu, hvis jeg er vegetar? Undskyld. Du er slet ikke vegetar. Nej, men jeg kan godt lide vegetarpiger. Det kommer med i sangen, det her. Vi kunne tage et billede til Instagram, Instagram. Vi synes, det holder. Og så er den sang, jeg snart er ude, så er den skrevet. Videre. Glæder til den. 2 uger. Glæder til den. Bare gå ind og hør den, når den kommer. Ja. Vi skal helst tage den op på nummer 1. Den skal ramme nummer 1. Det vil vi. Sebastian, han vil gerne have en platinplade. Så gerne. Sangskriveren får vel også? Ja, jeg får også platin. Ja. Det gør hun ikke. Men nej, du får den ikke. Du får ikke, hvis vi går platin. Jeg vil gerne have en platinplade også. Du kan få guldpladen så. Er det her eller hvad? Det er lige der. Ja. Det er lige der. Bye, hun. Vi har lige lavet kæmpe hits. Spændende. Sangen kom ud om 2 uger. Kæmpe hit. Hun troede på den lige der. Ja, det gør hun. Jamen, hun kunne mærke den. Hun vidste, at den var der. Kender du The Root Sandstorm? Nej, gør jeg. Jo, du gør. Hun har lavet den. Den har du hørt. Tror jeg faktisk, jeg 50 millioner ind på kontoen. Du kender godt The Room Sandstorm. Ja, det er så ikke lige, jeg efter. Ja, den testede som 7 år. Den blev lidt bange for, men jeg tror, den har det fint. Nej, det er ikke den. Jeg tænkte bare sådan... Jamen, kan vi lige snakke om noget andet end den hund der? Jamen, det var mig. Hunden blev bange med kameraet. Jeg gik over med kameraet mod hunden, og den blev så bange. Det er ikke, fordi vi prøver at ødelægge nogle hunde. Eller måske gør... Nej, det gør vi ikke. Jeg fik den et sår. For real. Det er voldsomt, altså. I ved, man skal have lidt mad på hits. Det skal man nemlig. Men vi får i hvert fald noget mad og drikke. Ellers dur. Kom nu. Dur helst den ikke. Præcis! Og så dur hit. Hitmakeren ikke. Nej, fordi vi kan ikke sige hitmakers. Jeg plejer at lave med hitmakers, men i dag laver jeg med Sebastian. Fordi jeg er blevet ravne uvenner med hitmakers. Nej, det er ikke. Men hitmakers havde simpelthen så travlt, så de kunne ikke nå at lave til mig lige nu. De laver fætter, ADHD, Jesusbrød. Så kom jeg et meget bedre sted hen, Frede og Jay, var? Jeg kender faktisk godt Jay. Ja, det må du ikke. Nej, det så Albert? Du følger med, eller hvad? Ja. Ved du, hvad vi laver i dag? Nej, I er på lavkagehuset. Vi laver nyt hit. Det er ude om 2 uger. Fedt, nej. Kan du godt lave en backflip? Kan du godt lave en backflip? Ja, det er for noget, Sebastian. Hvorfor? Det er jo en salto. Hvorfor spørger du? Det er fordi, jeg har været hans vikar engang. Ja, du skal også lige. Vi skal alle sammen. Jo, det er vigtigt, når Sebastian laver backflip. Oh! Sindssygt! Kan jeg også lige prøve? Ja. Du også skal lave en backflip. Spurgte du lige, om jeg kunne lave en backflip? Må jeg lige lave en backflip først? Ja. Så må du godt det. Kom så, Albert. Jeg kan mærke, at jeg kan ikke i dag. Skulle du have et billede, eller hvad? Vi laver en ny sang. Hedder en af jer Ulla? Nej. Der er gang i Sebastian, kan du mærke det? Prøv at høre. Nej, Sebastian, prøv at høre. Efter vi har lavet vores hit, det sker for dig. 100%. Sygt! Ja, det er YouTube! Sygt! Så dropper vi boybandet. Nej, vi dropper ikke boybandet. Nej, det kommer senere. Aldrig drop boybandet. Det kommer senere. Ligesom Gulddreng skal lave et boyband, så er det bare os to, der skal lave boybandet. Plejer du godt at kunne lave backflip? Ja. Særlig godt. Næste koncert, der gør jeg det. Er I klar til nyt hit? Ja! Det bliver sygt fedt! Gå ind og lave det, drenge. Instagram! Kæmpe hit! Ja, drenge! Så er vi klar igen til at lave hit. Og vi er friske i hovedet. Gluten-fri og laktosefri cookies derude. Ej, hvor lækkert! Cookies derude? Men der skal lave hits, så vi ikke tid til cookies. Ej, lad os lige tænke cookies. Sygt. Virkelig god ud. Damn. Skål, han. Så bliver lavet hits. Vi har fået arbejdet sindssygt meget på tracken. Vi er i gang med at indspille landet. Vi kan vise jer noget lige om lidt. Det glæder vi os til, at det bliver helt sindssygt. Tror du, laks ud, vi bliver passet bedre på? Ej! Mate! Mate! Jeg har ødelagt dit dørhåndtag. Og det kan vi bare sætte på igen. Hvad er det, I så snakker om? Det er lidt sørgeligt, men det er fordi, vi tror faktisk, at laks ud, han passer bedre på det her. Hold nu kæft! Vi tror, at laksen tager den. Han har lige ringet. Hvad? Nej! Okay, mand! Du kan godt være, I lige har snakket med laksen eller sådan noget, mand. Der er stadig sang. Slap af, venner. Laksrytteren får ikke noget. Men I kan få lov til at høre noget sang her. Du havde mange laks! Det her, det bliver kæmpe Rastafari hit. Fandt dig under hashtag sommersol. Og nu lige en million. It's been a long without you, my friend. Klar på at høre det? Vi er klar. Du har været ensom i lang tid nu. Lidt efter en pige, der kunne give mig ro. Sommersol. Du havde mange likes, for du lignede en million. Det er blevet aften nu, og der er sket noget lidt crazy. Shit, det er et vildt kamera, det der. Det, der simpelthen er sket, det er, at Sebastians bror er kommet hjem. Hallo. Og han er fucking syg danser. Albert, skal du se noget crazy, eller hvad? Hvad så? Skal du se et move? Er det rigtig crazy, eller hvad? Det vil jeg sige. Det er fucking crazy. Okay, hvad er det, hvad?
Kom, jeg spis. Bare sådan en lille ting. Er vi klar? Nej. Ja, kom. Sker fandme noget i den her familie. Du laver musik, og din bror han. Alle mulige mand. Han er danser. Danser. Man. Der bliver ikke bare lavet hits her, der bliver også danset, mand. Du skal lære noget. Men er du klar til at se mine moves? Ej. Det er det ikke. Nej. Fuck, mand. Alt for sindssygt. Nice. Det er jo min film fra Eurovision. Hold da kæft. Har du været med i Eurovision? Altså, hvad kan jeg sige? Og så kommer jeg flyvende. Det er dig! Men nu skal vi altså have noget mad. Så der mad? Der er mad nu. Man kan ikke lave hits på... tom mave. Præcis. Vi gætter på, at nummeret lige nu kommer til at hedde... Smuk uden filter. Smuk uden filter. Ja. Og det er jo noget med Instagram gør, alt muligt shit. Men vi regner med smuk uden filter. Vin, min far. Vi har besluttet at give sangen til lakserytteren. Han er ikke så nede med det, så nu må vi ikke snakke sammen i det sidste skridt. Det skal vi ikke gøre. De kan sgu da ikke give den til ham, mand. Du er ude, Albert. Bro, vi... Hallo, vi har danset sammen. Er vi enige om? Seriøst, der er ikke nogen andre, der gør det bedre end Albert. Præcis, og derfor skal jeg have den. Okay, hvis han siger det. Ja, hvis Benny siger det, okay, så får du den. Yes! Det er luksusmad. Prøv at det er for sindssygt lavet. Men du lavede ikke noget som helst, Albert. Overhovedet. Ej, hold kæft, jeg var inde og snakke med din bror, der var danser. Du stod og brokkede derude ved grillen, okay, når han ikke lavede noget som helst. Det er jo typisk dig, Albert. Det ved du jo det. Okay, så. Skal vi det her er faktisk lidt sjovt. Skal vi lave et lille vedmål? Hvad ved vi? Kom an på, om du vinder uanset noget. Ellers er det ikke sjovt. Hvor meget skal vi vede på? Har I mælk ind i, har I mælk ind i jeres køleskab? Vi drikker fucking meget mælk. Hvor meget skal vi vede på, at jeg er inde i jeres køleskab? Det er du ikke. Sidder vi lige her, Albert. Danser, bro. Tror du, jeg er i køleskabet? Nej. Hvor meget skal vi vede? Okay, vi ved en 50'er. Har I mælk? Prøv at bare vede den. Din mælk. Hvem er det der? Okay, du var faktisk derinde. Bro! Albert, det er dig! Du skylder mig en 50'er nu. Så tilfældigvis. Er du også på remoulade? Hva? Så var jeg lige på mælk. Så tror jeg lige, at Albert ikke er på mælk. Okay, det er faktisk vildt nok, det der. Mælken slår ikke hitet. Det er jo fedt at lave fedt hit, end at være på mælk. Hvem fanden gider at være på mælk? Ja, det gider jeg i hvert fald ikke. Skud til mælk. Hvis I finder en mælk, så tag et billede med den. Send det til mig, så bliver jeg glad. Godmorgen! Jeg har fået lov til at sove her i nat. Det der var du fandme heldig. Jamen, det var sindssygt, jeg måtte sove her. Tak selv for det. Eller selv tak for det, hedder det. Har det ikke været godt, jeg måtte sove her, Maja? Jo, rigtig hyggeligt. Du snakker fucking meget, Abba. Hvad? Du snakker så meget, det er helt sindssygt. Du fylder også lidt. Og gav mig lige trælår i nat. Nej. Jo, det går du fandme. Men nu skal vi stå op og lave hittet. Benjamin, min lillebror, han kunne godt finde på at lave et vildt move. Jeg synes, I skal skrive i kommentarerne, hvad for et move han skal lave i musikvideoen, hvis han kommer med. Skal vi lige se, om han er klar til at lave et move i musikvideoen? Bette? Ja? Hvad så? Er du klar til at lave et move i musikvideoen, når den kommer? Eller to? Ja, det er fucking klar. Med et dyr. Okay. Fedt, du står op, Benjamin. Klar. Vi fyrer op for musikken nu. Jeg tænker bare sådan noget, det ved jeg ikke. Nu skal I satme høre noget af det. Håber, jeg glæder jer. Sang indtil videre hedder... Smuk uden filter! Nu kommer det fede. Vi skal farvel, venner. Vi er nået til den sørgelige del nu. Vi skal sige farvel. Det har været sindssygt nice at være i studiet Sebastian. Som jeg sagde, han var en master producer. Tak. Det blev kæmpe hit. Det blev fucking vild hit. I gør mig. Vild hit. Så nu skal vi... Hey! Hvad vil du det? Er det lift eller hvad? Nej, det er tilbage! Det er dig, der er det tilbage! Tilbage, croissant, mand! Hvad så, mand? Skal du hjem, eller hvad? Ja, ja. Har du hørt sangen? Jo. Er det blevet sindssygt? Ja. Hvor har du hørt den henne? Jeg har bare stået og smuttet den lidt, ikke? Han har bare stået herude og hørt, mand. Det var sindssygt. Så du vil køre os hjem nu, eller hvad? Ja, ja, ja. Giv lift. Vi ses. Det var sindssygt. Det var fucking hyggeligt. Det var fucking dejligt. Så kommer du lige og sniger ind, hva'? Nå, men jeg slutter simpelthen også vloggen herfra. Det var nice, at Jeffrey han havde simpelthen stået ud og lyttet, så han kunne lige komme og hente os sindssygt nice. Ja, det har været rigtig godt. I skal hoppe ind og høre sangen, når den kommer ud. Det skal I. Det skal de. Skal du med, eller hvad, Albert? Ja, ja. Jeg kommer nu. Vi ses. Husk at smide et kæmpe stor like, og så hoppe ind og høre sangen. Den kommer ud om 2 uger. Vi ses.